velkommen til den her video. I dag er det onsdag, og klokken er 12 om formiddagen, og lige om lidt kommer Nadia, Michelle og Mason på besøg, så det glæder mig rigtig meget til. Vi har fået sat lidt mere op på væggene, jeg har den her, siden i går, så jeg kan lige prøve at vise jer, hvordan stuen ser ud nu. Og i dag skal jeg med hjem til en veninde for klassen, og Sofia skal have en veninde med hjem til os for klassen. Så det bliver sådan lidt en legedag i dag, så det bliver super hyggeligt. Så følg endelig med på den her video. Der skal nok ske noget sjovt. Som I kan se, så mangler vi stadigvæk lige at få hængt nogle billeder op, men jeg har fået lagt små kurve under fjernsynet. Jeg fik en ny bladkurv. Jeg kan lige zoome ind på den i går. Købte jeg den der bladkurv. Passer lidt i min stil. Og så har jeg tændt lidt levende lys, fordi det er lidt koldt udenfor, og det regner, så er det rigtig hyggeligt med levende lys, synes jeg. Og så har Thomas sat den der bladkurv op i går. Jeg har jo et eller andet med bladkurv. Jeg synes, det er hyggeligt med bladkurv, og jeg samler jo også meget på rammer. Ja, jeg kan bare godt lide brugskunst generelt, tror jeg. Så i dag håber jeg lidt, at... Hvad så, Mila? Håber, at vi kan få sat de her billeder op af Maja og Sofia. Ja. Og så går jeg sådan lige lidt og venter på, at få besøg lige om lidt. Det glæder mig til. Det bliver nok bare sådan en hygge dag i dag, når vejret er sådan. Så det er dejligt med levende lys. Ikke, Mila? Ja, det er dejligt med levende lys. Ja, det er dejligt med... Hvorfor går det så mærkeligt? Hvorfor går det så mærkeligt? Hvad sker? Og her kan I se, der har jeg tændt levende lys. Er det ikke hyggeligt? Nu er min handyman. Ja, nu må vi se, om det hænger lige, når det kommer. Jeg synes altså, du er god til at se billedet op, skal jeg? Skulle altså gerne. Ja, der er vores guldklumper. Så er det også fint, når Stine går hjem fra London. Mig og Stine skal holde fødselsdag sammen her i vores hus. Ja. Hvor fint, skat. Er de ikke søde? Jo. Så skal vi bare have et andet op ved siden af, sådan lidt skråt, synes jeg. Det må godt være lidt tættere på, så man kan se, at de har en forbindelse. Måske lidt tættere der. Den? Ja, det synes jeg er flot. Det kommer til at sidde ja. Skal jeg give dig en blyant? Så er handymanden i gang. Ja, handymanden. Du ser godt ud, skat. Tak, skat. Lige meget. Tak, hvad er det? Kan I høre nogen? Kan I høre nogen, der kommer? Det er jo Nadia, Mason og Michelle. Nå, nu skal jeg lige se ud til de her ryger herude. Regner det ikke? Nadia, står du bare tær i regnvejr? Ej, men helt ærligt, hvad sker der for vejret, Michelle, her i maj måned? Ja, det kunne godt have været bedre. Ja, det kunne det altså. Står du og spejler dig i ruden? Ja, den synes jeg er ret stor. Hvordan kan du have så brune ben? Men det er jo klart, hvis du går med shorts. Ja, så får man brune ben. Ja, jeg vil bare synes, det var lidt koldt. Prøv at gå en gang og banke på Thomas' kontorvindue, Nadia. Se om ikke han får et chok. Han giver alt til dig et chok. Kan du have det? Han griner bare, han vinker mig. Jeg tror, at han tog et tår og drik lige så snart jeg gjorde det. Det var typisk. Jeg tror, han er ligeglad. Det er bare sjovt, fordi lige som jeg bakker, så tænker jeg, fuck, det havde glasset op i munden. Det var mor. Jeg sagde, prøv at give Thomas et chok, han giver. Jeg vidste ikke, du sad og drikke kaffe. Prøv at slå mit tænder ud, eller hvad? Det må du ikke ved Thomas' fine tænder. Du skal have komme ud og mangle en tand. Ej, han har gået med bøjle i mange år. Du får at have de fine tænder, der skal altså ikke ske. Okay, der stopper lidt en plastiktand eller noget. Ej, kedelig vejr, var Mila? Ej, jeg er fandme også. Jeg troede, vi skulle have badebassin frem og alt muligt. Altså lidt sur. Ja. Kan jeg ikke få det der sæt? Hvad fedt sæt? Jeg synes, du har lidt for mange sæt i haven. Åh, nej, det går altså ikke. Det går altså ikke, snuske. Nej, okay. Har I ikke havemøbler? Jo. Så nej, og det der, det går altså heller ikke. Ej, men det vi skulle have badebassin, det også. Men Så kan det da heller ikke stå der. Så må du tage det der herhen og give mig det der.
Jeg har faktisk et andet havebord, du må få. Ikke det der skide, hvor jeg skal til at skrave det ned og male det. Jo, det står ude af Osa stadigvæk. Har I ikke afleveret nøglen? Jo, men vi var så søde efterladt bord til det næste, der flytter ind, men de er ikke flyttet ind endnu. Det er okay, mor. Okay. Nej, jeg kan også godt forstå, at du gerne vil have noget ordentligt, Nadia. Jeg har to lounge-sæt, men jeg mangler et spiseligt... Når sådan spiser jeg bor ude? Ja, for jeg synes, det er til at spise ved et lounge-bord. Ja. Så det der vil passe perfekt til mig. Ja. Men jeg købte... Hvor købte jeg bord i ellers? Du har faktisk købt det i ellers? Har du bort stole med? Nej. Det skal man selv sætte til. Har du høner til de stole der? Nej. Altså, jeg har nogle, men de... Jeg skal have købt nogle nye, når vejret bliver lidt bedre. Okay. Kan du hoppe på trampolin, Nadia? Nej. Må jeg se dig hoppe? Men nu du har bare tær. Så kaster jeg op. Gør du? Jeg kan ikke hoppe, jeg bliver rundt. Altså. Okay, så lad være med det. Hvad med, Nadia? Er hun fjollet i dag? Er du min datter? Ja, det ved jeg da ikke. Jeg kan ikke huske noget, før jeg blev født. Det er du. Kom, Michelle Alexandra. Altså, nu er det blevet du mæt. Ja, tak for meget. Velbekomme. Tak for maden. Ja, tak for, tak for maden. Tak for maden. Ah, okay. Og vi siger, det var så lidt, Nadia. Nej, der vil jeg mere mad der, bare. Du skal da ikke have din mors mad på sin mille, hun sidder også bare og venter. Ja. Og så nu er det... Hvorfor sidder du sådan? Det er ved nysmæg. Er det nysmæg? Hvor er bare kameraet, der vil han sige. Tak for mig. Ja, velbekomme. Du har altså lov med at holde op med øjnene, Nadia. Du skal ikke sige til alle følgende mig. Jeg får ikke andet besked om det. Jeg er faktisk stoppet en del. Er du? Ja. Nu er jeg kun en halve, i stedet for hele. Det er Brian, der rører dem alle sammen. Hvad gør hun? Det er bare lidt åndsvagt stadig. Eller hun gemmer et kødben. Hvor hun gemmer det? Lige der, hvor Mason har siddet. Men det er utroligt alligevel, fordi... Jeg tror, det var, fordi hun kunne... Du har fundet med det samme. Og Louis vil jo æde alt. Ja. Men hvis han får sådan nogle store dentandsdæks eller et eller andet, ja, ja. Og han måske får to træk, så gemmer han nummer to. Hvor har du at gemme den? Er det rigtigt? Gør han også det med at gemme den? Han graver det ned. Ja. Og ellers så gemmer den bag en havehylde. Ja. Så kan du finde sådan en ben. Ej! Så ved jeg, at de ved, hvor det er. Tror hun kommer tilbage om et par timer, og så tager hun det der. Ja. Det er sjovt, hun gemmer ben, for det synes jeg ikke, Carla har gjort på samme måde. Nej. Men vil I høre noget sjovt? Ja. Når jeg køber hundebenet, det er meget sjovt det her. Når jeg køber hundebenet, ja. Hvis ikke der er bacon om, så smider Carla det igen. Hvis jeg bare kører et hundeben, uden der er rullet bacon de der, der ikke er bacon på de der. Hvis jeg så kalder på dem og siger, nu får en lille godbid af mor, Carla smider den igen og går fornærmet ud af døren. Ja. Fordi der ikke er bacon om. Jeg vil også have bacon. Hvad så nu det? Hvad så, mami? Jamen, det kommer Sofia hjem med veninden. Mm. Og så skal jeg over i centeret. Jeg mangler nogle nudler og noget hundemad. Så, så tænker jeg på, så går vi jo følges hernede af. Når du er lille, der er Michelle, der snart skal hjem, så kan vi jo følges. Det er ikke godt, for jeg er altså godt med motion, Nadia. Ja. I får godt nok meget motion her ved at gå ned til jeg mig. Jeg går over 10-20.000 skridt om dagen. Ja, det er flot. Hvad med dig, Michelle? Går du også meget? Yeah. Total aktive børn, jeg har. Det er dejligt med motion, ikke nu det? Er det ikke koldt med shorts på? Nej. Okay. Jeg glæder mig til, at Sofia kommer hjem med sin veninde. Amalie, altså jeg må se min veninde i dag jo. Så. Vi kan jo se her, når Thomas triller ind med bilen. Hvad for noget, Nadia? Det er de der bamser der, hun har de der små nogle, der dufter. Ja. Umbart, når det alle de dufter, fordi hun har så mange, kommer sammen, så lugter det af karl. Nu tror jeg, skal fjerne mig fra hendes værelse. Alle siger, der lugter af karl på hendes værelse. Skulle da ikke skide skægt dig, for det der lugter af karl. Men det har duft af karl. Det skulle ellers være sådan nogle bløde. Men hvad hedder nu de der duftfigurer? Det er... Hvad hedder Archimedes?
Nej, hvad er det nu, det hedder? Og det er dem, der også er inde i en slikpind. Ja, men det er de der pop et eller andet. Poppycoms. Lollipop. Pick-me-pops. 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 Ja. Men det er rigtigt nok, de der dufter. Altså, men der skal jo ikke dufte kage. Du står ikke og laver dans op af din morfar nu. Nej! Din papfar, ved jeg. Jeg har faktisk brug til dans. Hvem har lært dig at danse? Hvad er det? Jeg kan ikke lide min telefon. Ej, jeg skal også stoppe med at danse. Jeg leder lige efter min telefon. Den ligger op i skænken. Så skal du også danse derover. Skal du have parfume på? Skal du ud og... Skal på date? Ej, stop. Nej, det er din telefon, ligger op. Jeg skal bare danse derover. Nej, jeg kan ikke danse. Jeg kan ikke gå ud med at danse for dig. Det er så sjovt. Jeg ved godt, at du ser ud. Ja, jeg kan ikke danse selv. Det indrømmer jeg. Hvad? Jo, Sofia, kom lige. Ej, jeg nødt ikke at sige det til hende. Tror du, jeg skal passe den? Hvor er du? Ja, du må godt få den. Jeg gik sgu også meget længere end en varmvogn. En varmvogn? Så kan vi have en varmvogn. En varmvogn. Nå. Er du glad for den t-shirt, du har fået af mig? Vældig glad. Hvorfor vil du så bruge den? Vældig glad. Hvorfor vil du så bruge den til malerarbejde? Nej, det var da også bare en joke. Det har faktisk været en dyr t-shirt. Ja, det kan jeg godt se. Det er faktisk fra Chicago. Så vil jeg helt sikkert ikke bruge den som maler-t-shirt. Ej, det ville da være synd. Og jeg synes altså, at den klæder dig bedre, end den klæder mig. Men du sidder, jeg har altså ikke prøvet den. Nej, men jeg kan se, at farve med pasta godt. Ja. Til de grå. Ej, undskyld, du har så... Du har så fine lysstriber, det var bare fordi, at... Nogle af jer tænker, så er det fordi, nogen lige har spurgt, om jeg er min mors mor. Ja, og det synes jeg var så sjovt. Men så kom det lige ud, at da efter jeg var blevet kaldt min mors mor, så blev det også spurgt, om min mor havde født Thomas. Ja, det var så ikke så sjovt. Så var det mindre sjovt, ikke? Det var det, jeg synes, der var sjovest. Det er godt. Hvad laver du? Står du og spejler dig? Jeg ser bare så syg ud i den her trøje. Jeg skider mig ud af det. Altså, hvad laver du, Nadia? Det var faktisk foran, jeg kiggede. Det var faktisk sådan fedt. Jeg tænkte, hvor var det? Hvad er det, Sofia? Ej, du må ikke slå Nadia. Nadia, det gør du ikke igen. Hold nu op. Det gør du ikke. Det er tavligt. Undskyld. Jeg ved ikke, hvad der sker for mine børn. Jeg har prøvet at opdrage 6 børn, og jeg prøver at lære dem at lade være prut. Og den, der er sygst med prut, altså Nadia. Ej! Jeg har lige fået den i hovedet, og var slet ikke sjovt. I hovedet? Hvor langt er dit hoved? Nadia, find nu hæmningerne frem. Der er altså børn, der ser ja, min kanal. Det var sådan, jeg gjorde. Nej. Nadia. Nadia. Hvor jeg prutter altså ikke. Find hvorfor, er det YouTube, det der? Ja. Jeg ser så kan du lære det. Hver gang du prutter, så hedder den Nadjas pruttedag. Ej, må jeg ikke overskrive. Det hedder Nadja skal på toilettet. Hvor er færdig med pinligt, så skal jeg lige fortælle dig. Okay, så skal den også hedde Nadja skal på toilettet. Nej! Nej, det skal den ikke. Det skal den ikke. Vi skal være søde ved hinanden. Men Nadja skal altså... Nadja, hun skal lade være mor, med det. Mor, jeg har ventet på dig 2 timer. Ja, vi kører også nu. Men det er også fordi, vi skal have Malle med hjem for hendes veninde. Ja, men så kan vi da bare køre ind i lommen. Okay. Vi kører, skatte. Mm. Og Michelle, vi ses. Jeg ved godt, hvorfor du sætter dig der. Jeg sætter mig her for at lave en hentydning til. Get your ass up. Nej, det er sådan, siger man ikke. På min kanal. Ej, jeg synes, det er pænt med lysstriber, skat. Du har bare for... Du har sagt, at jeg var gråhåret hele dagen. Du har for at drille dig. Fordi der var en pige, der troede, du var min mor. Ja, og der var også en pige, der troede, du var født, Thomas. Ja, det snakker vi ikke mere. Nu gør vi os klar. Nadja? Ja. Kom herned, så må vi ligne hinanden, min mor. Nej, jeg driller seriøst ikke Nadja mere. Nej, det kan du ligner ikke min mor, Nadja. Du må sige, jeg er grå hår. Det er ikke gråt hår. Det er lysstriber. Jeg synes faktisk, det er blevet smartere, efter du har fået lysstriber. Jeg synes faktisk, det er blevet pænere, fordi nu kan du også have lidt frisyr i det. Hvad er det? Så spørger jeg, der lugter herovre. Det er fordi, jeg spiste mig krat. Ej, jeg skulle til at sige, der stinker af fisk. Ej, jeg har ikke. Det er fordi, der sidder og piller mig i hovedet med de fingre der.
om jeg har da vasket hen efter frokost. Nej, hvad er vi pjattet i dag? Jeg beklager meget med den her video. Nu tror jeg, at vi skal se at komme afsted. Så sidder vi ude i bilen, og så kører Nadja hjem nu. Og vil du lige sige noget, Nadja? Og det er godt, jeg kan se mig selv, fordi så viser jeg ikke dobbelt. Hej. Ja. Jeg skal ud og handle lidt, og så skal jeg køre Nadja hjem, og jeg skal også sende dig med. Så, og det blev altså ikke til, vi gik hjem. Det måtte Michelle gøre lige med Mason, for hun har barnevogn med. Så, men nu kører jeg Nadja hjem, efter vi lige har fået handlet lidt og handlet med det. Så det bliver vist dagens vlog, det her. Det bliver dagens vlog. Så er vi her i Jyllingecenteret, og vi skal som sagt lige handle lidt, inden vi skal hente Amalie. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har regnfrak på, fordi man går jo ind i et center her. Men ja. Nej, jeg har jo altså et eller andet med blomster. Jeg elsker blomster. Vandmeloner, Nadja, det er altså også lækkert. 32 kroner. Nadja, jeg tror også, jeg skal have en vandmelon. Vi kan blande noget salat. Man kan først selv blande salaten her. Og det har jeg også, der er altså ret lækkert. Jeg synes, det er meget lækkert med en delikatesse, ikke? Nå, jeg tænkte nok, hvor blev du nu af? Nå, hvad har du købt? Jeg kan bare have noget Gordon Bleu. Gordon Bleu til aften, det smager også godt. To i lidt her, så skal jeg skal have nogle nudler. På mig. Og det var godt, vi husker at købe hundemad. Ja, det er meget godt. Det skal vi da. Ja. Nå, nu skal vi hente Amalie. Så sidder jeg lige i bilen, og Nadja lige over med vognen. Og ja, jeg synes faktisk, det er helt koldt nu, når vi kommer ud. Så er jeg faktisk glad for, at jeg har taget regnfrakken på. Selvom det ikke lige regner så meget, så er det altså lidt halvkøligt. Og jeg glæder mig faktisk rigtig meget til at komme hen og hente Amalie. Nu kan jeg godt mærke, at jeg savnede hende. Klokken er også snart 17.30, så det er en lang dag. Jeg har set sin datter hele dagen, så det bliver dejligt at se Malle igen. Og nu kommer Nadja. Altså noget af det? Hej! Sikke en energi, hun har fået. Hej Malle! Var det Nadja, der kom og hentede dig? Hvad? Var du overrasket over, at du var Nadja? Hun troede, hun skulle gå hjem. Nå. Fordi jeg sagde, at du snart. Har du hygget dig hos din veninde? Og vi har lavet tiktak. Og vi har lavet tiktak med Brian, fordi vi så om, da vi skulle hjem. Ej. Så opdagede vi ham. Og fortalte Nadja det, at de har lavet tiktak med Brian. Nadja, din kæreste. Ej. Du skal ind her. Jeg rykker det, så du ikke skulle på vejen, Malle. Og Malle, har du savnet mig? Ja, og vi så også far, da han skulle... Da far skulle over hente Sofia og hendes veninde? Ja. Ej, hvor sjovt. Skal vi have en spænser, Nadja? Ja. Godt. Farvel nu, de elsker dig. Tak for i dag. Selv tak. Ja, jeg har købt nudler. Nu skal vi have mad. Og jeg har købt rigtig mange nudler. Hvordan gik det med, at din veninde blev handlet, Sofia? Leger I godt sammen? Mm. Det var godt. Og Malle har vi lige hentet, ikke Malle? Den tænder. Driller computeren? Øv, det er altid irriterende, når det driller. En god ting, jeg købt. Super gode ting, skal jeg. Og jeg har altså også købt et kombisko til dig. Ja, dem skal jeg da også lige se. Ja. Det ligger dernede. Ja. Nu tror jeg faktisk lige, vi slutter videoen af. Og jeg købte is til pigerne. Ja. Så vil mig og far gå ud og lave nogle nudler nu med kylling og nudler til aftensmad. Og hvis I har lyst til at følge mig yderligere, så kan I gå ind på min Instagram. Jeg hedder Sanne Ville Family officielt. Sanne Ville Family officielt på Instagram. Hvis I kan høre noget fra Sofias skraldespand. Nej, der er i hvert fald velkommen til at følge mig. Der sætter jeg rigtig meget op hver dag. Billeder og stories og sådan noget. Så jeg synes, du larmer lidt, skatpige. Det er ikke mit. Nej, jeg er bare glad for, at du husker at smide ispapir ud. Ej? Men nu sidder Maja og Sofia lige og slapper af og hygger efter en lang dag med veninderne. Og mig og Thomas vil gå ud og lave nudler og kylling.
Og ellers kan I som sagt så videre på min Instagram, hvad der mere sker i vores liv. Kan jeg sige tak, fordi I så med? Ja, tak fordi I så. Tak fordi I så med. Du plejer at sige piu-piu. Nej, jeg gjorde. Okay, tak Sofia.